Jeg laver praktiske ting. Ja. Jeg syr. Ja. Jeg er ikke særlig god til at sy, men det er lige meget. Hvad syr du? Bare puder og sådan noget. Okay. Tæpper. Sådan helt lige ud syg. Sådan noget lige ud, men det er enormt dejligt. For jeg elsker fornemmelsen af stof. Ja. Og man laver noget. Og det er sådan meget meditativt at sidde der. Altså især hvis man, jeg syr vat tæpper, fordi man skal jo sy ind i dem. Ja. Så det er virkelig mange baner, man skal sidde der helt lige ud. Det er så dejligt. Og så tænker du ikke en tanke om bog og skrivning og plot og opbygning? Nej, men man kan sige, jeg ved jo godt, at den der ikke-tænkning er der, hvor tankerne opstår. Ja. Man skal jo ind i det. Altså jeg går også til yoga og spinning. Altså spinning er fantastisk, fordi det er det samme. Man gør en hel masse, man bevæger kroppen, men man er jo helt sikker. Man kan ikke vælte, man kan ikke noget. Så hjernen bliver på en... Altså der er sådan en blanding, den der blanding af ikke-aktivitet og aktivitet. Og så kommer der idéer. Jeg får simpelthen så mange idéer. Både når jeg syr og til spinning og sådan nogle, at gå tur. Sådan nogle helt monotome ting. Ja.